For et par måneder siden skete der et forfærdeligt angreb på ytringsfriheden i Frankrig, da Charlie Hebdo blev beskudt og 12 mennesker omkom. En kronik kaldet Satiren smiler skeptisk belyser netop denne situation. Ja, og kronikkens afsender det er Per Stig Møller, og diskursen af terror er knyttet til islam. Og modtageren det er størstedelen af modtagere er højreorienterede, fordi størstedelen af Jyllandspostens modtagere er højreorienterede. Ja, og ved brug af en argumentationsanalyse, der ved vi så, at påstanden det er simpelthen, at terror det er knyttet til islam. Og hans belæg for dette, det er, at de 3 terrorister, de simpelthen bare har sagt, at de hævnede den her fornærmelse mod deres profet. Og Per Stig Møller, han vil gerne bruge hjemlen, at alle, der praktiserer islam, fører til terror. Og det er det, han håber på, at hans lyttere og modtagere, de er enige med ham i. Yes. Og nodalpunkt er os versus dem, som også er den antagonistiske diskurs, hvor hans hovedpåstand er, at vi skal finde et sted på midten, hvor muslimer og ikke-muslimer kan leve sammen. Yes, og her kan vi så se vores 2 ekvivalenskæder for os og for dem. Og ved os har vi de positivt lavet ord som demokrati, ytringsfrihed, vestvenlige, moderate, moderniseret, overbærenhed, andre religioner, ligestilling, globalisering og menneskerettigheder. Og ved dem har vi de negativt lavet ord som fanatisme, mordere, ekstremister, islam, vrede, slå Guds og din fjende med frygt, antidemokrater, totalitære fanatikere, diktatur, militær og hellig krig. Ja, og så har vi vores flydende betegnere, som er indholdstomme plusord. Og her i den her kronik, der har vi flittig, vigtig, beskytte, undskylde, fredens, respekt, kærlighedens og fællesskab. Så er der os versus dem. Og os, det er de vestvenlige befolkning, og altså den almindelige praktiserende muslim. Og dem, det er så de fanatiske muslimer, i dette tilfælde terroristerne. Og i starten af hans kronik, der bruger han allerede en af appelformerne, som er ethos, ved at fortælle om sin barndom. Her fortæller han, hvordan at han er blevet opvokset med satiren i sin familie, og derfor så har han jo rigtig meget styr på det her med satire. Og en anden appelform, som han gør brug af, det er patos, da han siger, dette udsagn er for det første forkert, og for det andet farligt. Altså, han gør det ligefrem farligt at sige det her. Og i stilistiske virkemidler er der at gøre brug af billedsprog, og her er der at gøre brug af en metafor, der hedder, jeg har altid været en hund efter satire. Så er der en personificering, satiren smiler skeptisk, og så er der 2 ordsprog, der hedder, og det sviger, når der kommer salt i såret, og kan man rodbehandle det. Ikke alle får lov at være Charlie Hebdo. Afsenderen er Michael Nebling Petersen, og hans diskurs er, at ikke alle får lov at være Charlie Hebdo. Modtageren er demonstranterne og satiretegnerne. Og han snakker om, hvordan det kan være rigtig svært at stå inden for noget, man er, men hvor at det kan være svært at blive accepteret i et samfund, hvor at man skal demonstrere mod noget, man måske selv står inden for, men man også selv er på samme tid. Han spørger for eksempel, om en muslim skal demonstrere mod andre muslimer. De her 2 kronikker, de har 2 forskellige. Så vi har de her 2 kronikker med 2 forskellige synspunkter, og den første, vi havde, der hedder Satiren smiler skeptisk, har det meget opdelte synspunkt mellem os og dem, mens at vi kan ikke alle sammen være Charlie Hebdo, er mere sådan, at der er inden for under begrebet os,
der ligger der mange andre aspekter, som der ikke bliver taget højde for, såsom de homoseksuelle. Michael Nebeling Petersen siger, at muslimer, som ikke havde noget med terrorangrebet at gøre, vil have det dårligt med at deltage i demonstrationerne, netop fordi de så går imod det at være muslim. Per Stig Møller ser sig selv som en del af fællesskabet, altså det fællesskab, som laver demonstrationerne. Men hvad med de muslimer, som føler sig udenfor? De føler sig ikke som en del af fællesskabet, netop fordi de ikke kan deltage i disse demonstrationer. I Per Stig Møllers kronik siger han meget vi, som altså at vi er en del af et fællesskab, hvorimod at i Michael Nebelings kronik, hvor han bruger meget jeget, hvor han står bag minoriteterne, såsom homoseksuelle og muslimer. Det gør, at Per Stig Møllers kronik, den virker meget som den generelle. Når man så sætter de her to tekster op mod hinanden, så får man indblikket i, at Per Stig Møllers holdning, den virker meget mere generel end Michael Nebelings mening, som virker meget mere individuel. Og vi kan så konkludere, at ud fra de to tekster, der har danskerne en generel tendens til at være imod terrorisme, og derved kommer vi til at generalisere alle praktiserende muslimer, som om at de var terrorister. Hvilket gør, at muslimer ikke bliver en del af det vestlige fællesskab, og derved trækker de sig tilbage til deres egen kultur og deres egen trygge rammer, da de ved, at det er håbløst at prøve at komme ind i det vestlige fællesskab.